Hey så der, folkens, hvad så der? First subscriber, tak skal I have, mand. Vi laver lidt chatroulette. Jeg håber lyden er okay. Og ja, lad os bare starte. Cirka 10 minutter. Ja. Hvad så der? What's up? What's up? What's up? What's up, man? Yo. Hvad så der? Ja, det er Hello. Hello. Gider ikke at snakke med, hvad sker der for dem, mand? Wow, peace. Men ja, the trash. Hvad så der? Yo, peace. Hej. What's up? Peace. GoPro. Yo. Hvad så der? Tak for first ups, man. Can you say hello to YouTube? You are going on YouTube. YouTube. You're on YouTube. What do you want to say? What do you want to say? You are on YouTube. Jeg ved ikke, hvor god lyden er, folkens. You are on YouTube. You are on YouTube. You are on YouTube. You are on YouTube. What do you want to say? What do you want to say to YouTube? What do you want to say to YouTube? Yes, so there. What's up? Hi. What's up? Peace. Hvad så der, man? Okay, vi prøver lige noget her. Sådan der. Må vi se, om der er nogen, der gider at chat med mig. Hallo. Det her det er en person fra Thailand. Hvad er dit navn? Hvad hedder du? Peace. What is your name? Hello. Og hun hedder Pang fra Thailand. Pang fra Thailand. Can you hear me? Hvad sker der, folkens? Jeg vil sige tak for alle 40 subscriber. Tak til alle dem, der er subscribet. Tak for, at jeg har fået 40 subscribers. Og vi runder forhåbentlig 50 snart. Der kommer snart. Jeg har optaget et par videoer. Der kommer snart rimelig mange videoer ud. Sådan 3-4 videoer ud snart. Det kommer snart ud, så nyd det, folkens. Det bliver ikke den længste video, det her, men det er fint nok. There is a cap. I got a cap. Nogle gange, når jeg bare kunne rart, så kan jeg lave en ting, sådan, så jeg kan blive til en ulv om natten, og så kan jeg ligne en fisk under vandet. Forever. Sindssygt forever. Aha. Forever. Oh my god, de her folk, der er ældrepøls, og de kunne man ikke Nej, jeg sidder og skyper, det er derfor, jeg taler med mig selv. Ja. Sorry, folkens, jeg ikke siger så meget. Det må I lige bære over med. Det bliver bare en 40 subscribes.
40 subscriber special. Nå, hun gad sgu ikke at snakke med. Så lige meget. Oh my god. Lige meget. Så har vi en fra Korea, der kan snakke japansk og... Nå. Fuck det, det er lige meget. Kralle. Kralle! Yes. Jeg ved ikke, hvor god lyden er, folkens. Jeg skifter hat. But just say something. Ja. Oh my god. I got the best. Sker der, folkens? Jeg håber, vi, som sagt, jeg håber, vi kommer op på 100 subscribers, så skal jeg nok lave et eller andet special. Så nu har vi en ny med. Det er fedt nok. Nå, fuck det. What's up? Så nyd videoen. Ja. Fuck, han er grineren ham der. Jeg håber I kan se det for den. Ja, jeg ved ikke lige hvad fanden de vil. Det var så fra Filippinerne. Må vi se hvem den næste er. Yo, what's up? Dead. Hvad skal jeg lave, mand? Hvad skal jeg snakke? Det ved jeg ikke. Oh, I hate them so much. They freaking things. Altså, jeg kan sige, i dag, der er det... kan I lige se her. Klokken er 17:40 lige nu, og det er torsdag den 18. september, jeg optager den her video. Jeg ved ikke, hvornår den kommer ud, ja. Jeg ved det ikke. Men det kan I godt se. Ved du, hvad jeg tænker? Hvad tænker du? Hello. You're always thinking that, bitch. Like I'm freaking retarded. Så jeg håber, I nyder det. Jeg ved ikke, hvor lang den bliver. Det bliver 10 minutter. Like everything already died. Everything already died. Så Some people just really. jeg ved ikke lige, hvad der sker. Hans billede er gået rimelig meget i stå. Okay, I confused this. Die, bitch. Don't take my money. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men jeg vil i hvert fald sige mange tak for, at I subscriber til mig. Bliv endelig ved med det. Og jeg prøver at lave videoer. I må gerne komme med forslag til en video, hvis I har et videoforslag. Hvis I har en videoforslag, så skriv det ned i kommentaren, som altid. Og så må vi se, hvad det bliver til. Jeg skal nok kigge, som altid. Jeg ved ikke lige, hun er gået rimelig meget i stå. Jeg tror bare, vi skal videre. Jeg ved ikke lige, hvad fuck der skete for det der, mand. Bare sådan helt... Nu gider jeg ikke chat. Bare sådan... Det var meget sjovt. Nå, så har vi en ny en her. Skal vi se, om hun vil. Hello? Alle de gode ting. Helt seriøst, I skal komme ind på serveren. Det er. Okay, jeg kommer. Jeg skal bare lige ud og finde nogle koraller, så kan jeg lave en site til Itinerary, okay? Ej, Okay? Okay. Jeg har en motor, der kommer der kommer som sagt snart min madlavningsvideo kommer ud. Jeg har ikke lige kunne lægge den ud på grund af ja, lol. Mærkelige ting på YouTube. Så den kommer snart, og så kommer der også noget andet ud. Så mange tak for de første subscriber. Bliv endelig ved med at subscribe til mig. Og så vil jeg bare sige rigtig mange tak for at I så med. Og vi ses bare næste gang. Peace.